hvorfor er der ikke noget at lave? Jeg keder mig. Hvad er folks problem? Banker på hele tiden. Ja. Jeg er der. Hvem der? Hallo? Er nogen? Nej. Her er bare nogen, der kommer for at lave noget vis med mig. Hvad fanden? Hvad er det? Nå, jeg spørger sig, hvad er en Lego-formel der? Hvorfor er det lige så sove min dør? Nå, skidt pyt. Hvad ser vi der i? Ja, hvad ser vi der i? Det er meget spændende at se. Ja. Et ur. Spændende, spændende. Kort. Ja. Det er faktisk meget fint. Ja, jeg har flyttet det ud for min dør. Lad os se, om det virker. Lad mig lige hente min tændt til at se, om kort virker. Jeg håber stadig, det virker. Ja, lad os håbe det. Men jeg tror, jeg bruger uret først. Det går vist ikke. Jeg tror, det udstikker. Nå, så er jeg bare et gammelt ur. Det er også meget fint. Ja, dårligt ur. Hvorfor virker det ikke? Så lad os tjekke de kortene. Prøv at se, om kortet virker. Det virker heller ikke. Det er også ærgerligt. Ja, lad os prøve at se, om det kan noget. Det er meget fint. Gør det ikke det? Det kan være knætte. Ja. Det dufter chokolade. Hvad fanden? Jeg synes, at det er nogen, der har lagt en æske med et gammelt kort, der lærer chokolade, og et ur, som det ikke virker. Dufter også af chokolade. Chokolade. Jeg tror lige, der var noget spændende. Lad os lige kigge den kasse ud. Jeg kommer ikke til at runde den. Nu er det. Jeg tænker, det er faktisk gerne. Det er meget spændende. Ja, det er jo ærgerligt. Jeg tror, jeg faktisk, at jeg har lagt noget godt der. Men jeg bruger for noget is til. Ja, hvor er nu, jeg har en is til at stå. Hvad har fanden her is til at stå deroppe? Og jeg har stadig min mærkelige tænd der. Hvorfor har jeg bare smidt dem ud? Det gør jeg nu ikke. Jeg går rundt til. Jeg går rundt til et eller andet snart. Det håber jeg i hvert fald. Det er noget, jeg savner det her. For helvede, det er jo nye. Det er jo koldt, var det. Så ja.